tager mellem 2 og 5 minutter for de fleste mennesker at lave en spytprøve efter trin 1-5. Før du spytter, skal du slappe af og gnide kinderne blidt i 30 sekunder for at danne spyt. Så bliver den blandet med en eller anden buffer. Det lugter. Sprit. Så skal den bare til Californien, og så er der svar om en 6-8 uger. Spændende.